Og inden jeg lige hurtigt går i gang, så vil jeg bare lige hurtigt sige, at når jeg henviser til teksten, så er det i kompendiet, da jeg ikke har kunne åbne den på Word. Ja. Og min problemstilling, jeg har valgt at lave, det er, hvordan forholdt Orla Lehmann sig til grundloven og den frie forfatning i Vejle-talen fra 1860, og hvilken betydning fik talen. Og ja. Og i forhold til, hvilken sammenhæng kilden er blevet til i, så kan vi se, at i 1849 der blev den endelige grundlov underskrevet, som de nationalliberale og bønderne primært kæmpede for. Og i det medførte dog ikke fuldkommen demokrati, da kun ca. 14% af befolkningen kunne stemme, grundet de 5 F'er, som selvfølgelig ikke måtte stemme. Desuden var der også et demokratisk problem med landstinget. Her kunne nemlig ikke alle vælges som til Folketinget. Kravene var, at man for eksempel primært skulle være mindst 40, og man skulle have en pæn indtægt. Ja. Og alle lov, de skulle både vedtages i Folketinget og Landstinget, hvilket resulterede i, at flertallet af Landstinget kunne stoppe nye lovgivninger. Ja. Dog var valgretten ved grundloven blevet væsentligt bredere, end de nationalliberale først havde tænkt. Og det betyder, at bønderne reelt de kunne true borgerskabet, hvis alle de begyndte at stemme. Og det var borgerskabet dog bange for, inklusiv Orla Lehmann, som var nationalliberat, som ellers før havde været fortaler for, at befolkningen skulle have mere at sige. For Lehmann han var inspireret af liberalismens nye tanker om grundlæggende rettigheder til hele folket, såsom ytringsfrihed, forsamlingsfrihed, sikre ejendomsretten, uafhængige domstol, som alt sammen skulle sikres i den her grundlov. Men han var især også optaget af, at folket fik større andel i magten, hvilket vil sige, at folket skulle være repræsenteret i statsstyret. Og det kan man blandt andet også se i kilden, vi før har haft læst i Orla Lehmanns tale til bønderne på Falster den 30. januar 1841, inden grundloven, hvor han gennem hans tale som nationalliberal prøver at opfordre bønderne til at vælte enevælden, så der kunne lave sin fri forfatning. Dog ses en anden tendens i den her kilde, som jeg vil fremvise lige om lidt, fra 1860, efter grundloven var blevet underskrevet af kong Frederik den 7. i 1849. Og den kilde her, jeg vil analysere, det er en kilde, som blev holdt i Vejle 1860, også derfor den hedder Vejle-talen fra 1860. Og forfatteren, eller talen bag, det er Orla Lehmann. Og modtageren, det får vi ikke sådan direkte fortalt, men vi kan ud fra tendensen tænke os til, at den er talt til folk, som deler samme politiske tanker om de grundlæggende rettigheder, der udformes i grundloven. Altså at primært de dannede i befolkningen samt borgerskabet er modtageren til den her kilde, eller den her tale. Og i forhold til funktionalitet, der er kilden rigtig relevant for os, da den er blevet til i Danmark, i Vejle. Derudover er den også tidsmæssigt relevant, da den er fra 1860, og indrammer derudover også emnet i forhold til vores problemstilling, som også gør, at den bliver emnemæssigt relevant. Og kilden, kilden er repræsentativ i form af, at kilden den repræsenterer udelukkende de veldannedes holdning, så på den måde er den repræsentativ. Og derudover så er kilden en førstehåndskilde, den er lavet af en person, altså Orla Lehmann, der selv har da vi ikke kender modtageren, kan vi ikke vide med sikkerhed, om kilden er offentlig eller privat. Men da der i talen optræder en meget markant tendens omkring grundloven, må vi gå ud fra, at den henvender sig til de veluddannede og veldannede borgere og borgerskabet, og dermed ikke bønderne, som formodentlig ville blive fornærmet. Og kilden må derfor være en privat og personlig kilde. Og i kilden, der påstår Orla Lehmann, at grundloven har været med til at give flere muligheder i samfundet, men at det ikke er ens betydning med ligheder, hvilket også skal ses på linje 21-25. Og grunden til det her udsagn er at finde i, at Orla Lehmann han gerne selv vil i ministeriet, og derfor tæller almuen ned. Derfor argumenterer han også for, at det er de veluddannede og begavede, altså igen borgerskabet, der skal sidde med magten, som man kan se i linje 54-63, hvor Orla Lehmann understreger også her med, at hvis de almue vil komme til magten, vil det videreføre den her mistænksomhed og misundelse, de går med, som kan læses fra 83 til 87. Og det vil sige, at de almue vil handle hårdmodigt, fordi de hævngær, så de kommer til at sidde på magten. Og det her danner derfor også grundlag for, at det er de dannede i samfundet, som bør påtage sig den her rolle som leder, hvor Orla Lehmann selvfølgelig også er en af dem, så var det en form for byrde, de bærer, hvor man kan se på linje 88 til 92 samt 74 til 78. Og alt det her, det på baggrund af, at han gerne selv vil i ministeriet. Og samlet set er kildens pointe, at det er de dannede herunder Orla Lehmann, som burde sidde i regeringen. Det viser dog også en kæmpe tendensskift i form af, at Orla Lehmann han gik fra at støtte op om bønderne og borgerne,
og almuen til blot at tænke på de dannede i samfundet. Så groft sagt kan man godt sige lidt, at han er gået fra at være venstre til højre. Så han er blevet meget mere konservativ i forhold til, hvad han havde været før. Og efter den her kilde er blevet til, så kan man se, at i 1864 der fik partierne fra højre bondevennerne, de nationalliberale og flere til, grundet fratagelsen af hertugdømmerne i samme år, altså i 1864, ret til at gøre krav på en forfatningsændring. Men det lykkedes for venstrepolitikerne at bibeholde den her almindelige valgret. Så ud af de 66 pladser i Landstinget, kunne Folketinget ved indirekte valg vælge 27. Og i de sidste 27 pladser, de kunne dog kun nogle få af landets borgere vælge, som var 1.100 godsejere samt store skatteydere. Og de sidste 12 pladser, de blev udpeget af kongen. Og det gjorde borgerskabet meget overrepræsenteret i Landstinget, og bønderne de var overrepræsenteret i Folketinget. Så overordnet der gjorde det her, at der ikke kunne bygges nogen fælles politik. Og det er vel også det, man kan konkludere på den her kilde, at den her tale har medført, at der blev den her ikke polarisering, men der blev den her meget forskel på de to kamre i form af Landstinget og Folketinget, som gjorde, at der ikke rigtig kunne blive vedtaget nogen nye lov i den her periode.